Connected. Channel switched. Clock.
grimme store skyer der, det kommer vi lidt til at døje med ind i bjergene, tror jeg. Ja.
Roligt vejr, hva'? Ja, det er meget roligt. Ja, jeg er ikke sikker på, at jeg gider flyde det her. Nu prøver vi at se, hvordan det går op til første vendepunkt. Det er godt nok voldsomt, da.
Det var en hurtig tur, så det var det. Jeg tror, det bliver for det fleste. Tur. Ja, men I kan hygge jer. Ha' det godt, så godt. Tak lige meget.
Så vi har en god en her på den anden side her. Ja, jeg håber jo, der kommer noget herover også. De er 6,3 indtil videre. Wow. Ja, nu er der også ild i den her. Så håber man, at man kan komme igennem et eller andet hul deroppe. Det her, det skal de nemlig ikke have ros for, det kan jeg godt love dig for. Man til møg opgave. Ja. Jeg er 15 km ude af kurset. Grønne lander. Jeg er også tæt på den idé. Du kom derovre lige med. Jo, jeg kom lige over, men så har jeg lækket for en 250 par for at kunne holde mig under basen. Det er jo tåbeligt, at jeg skal til at ligge og flyve ind i det her bjergeområde. Altså bare vent til vi kommer fra 4. til 5. Så det er jo næsten stort set umuligt at kunne komme henover. Ja, det bliver ikke nemt. Så det er ikke så meget, nu er jeg oppe ved første vendepunkt, men det er mere det, når vi skal fra 4. til 5. og fra 6. til 7. Det bliver håbløst det der. Jeg synes, at det er desværre lidt for ofte, at de opgaver som 5V, eller hvem det nu er, der laver den her, at det er ligesom, det skal være håbløst svært, altså. Nu kom jeg også lige noget derovre. Ja, så skal den løbes, det kan jeg godt se.
snart mistet halvdelen. Har du fået vendt den næste eller den første her? Jeg har fået vendt den første her. Mangler 5 endnu. Ja, det er jo næsten alt en god høj dag for at komme under de særlige skyer. Så når man laver en regatta-opgave, så skal den ikke være alt for svær. Det er et spørgsmål om at tænke klogt og så videre. Det her, det er jo tåbeligt i mine øjne. Ja, det er nok også derfor, der ikke er flere med. Hvis du vil lade mærke til Rosa, han gik også ud.
kæft, man hopper og danser rundt nogle gange. Det er fuldstændig umuligt det her næsten. Ja, men jeg tror, at du er langt foran os andre. Det tror jeg ikke. Så Uri, han ligger forrest. Jo. No. Jeg kan slet ikke se dig i hvert fald. Jeg ligger sammen med V3. Jeg har en HK7 foran. Der mangler stadigvæk 11 ned til vendepunktet. Ja, jeg er 24. Løb på den der svage bjergside. Klip det fjerneste. Nej. Jeg kan ikke i hvert fald. Nej, jeg satte også på bunker. Ja, jeg kunne lige se ham over, han fløj den anden vej derovre bagved. Jeg ligger nede i 1800 meter, så jeg vil egentlig gerne have lidt mere højde på, inden jeg går ind og vender. Ja, jeg har også alt.
på en modig mand, Sand. Hvad tænker du på? Jeg synes ikke, du ser ud til at være ret langt op. Jeg ligger i 1750. Nå, okay. Thank you.
slut. Nu gider jeg ikke. Ja, jeg er her. Jeg kunne lige se, at du hoppede ud, ja. Ja, jeg fløj om på den anden side af bjerget. Det korte, det viste, at der skulle være lidt. Der var ikke noget derom. Og det næste stykke, det ser ikke spændende ud, hvad? Nej, overhovedet ikke. Ej, den er for anstrengende sæson fredag. Ja, den er altså noget tåbelig, synes jeg. Lidt mindre sky og lidt mindre turbulent, så kunne den måske godt have gået. Det ved jeg ikke, altså, det ligger i... det er en skyggeside. Det er turbulent. Jeg ved ikke, om det er smal eller det er normal termik. Men det er i hvert fald stort set umuligt at centrere. Ja, det er meget, meget svært. Og så have en forventning om, at man skal så flyve regatta af det her. Med en skyhøjde på, altså, som ligger under toppen. Mine øjne er det fuldstændig tåbeligt. Jamen, jeg giver dig ret. Det gider jeg heller ikke. Så du må have en fortsat god tur. Jamen, jeg ligger godt nok i 1600. Jeg har lige vandt fjerde. Jeg tror godt nok, jeg trækker luftbremse og går ned og lander. Ja. Altså, jeg har ikke ret mange ture på den her, så det er lige meget for mig. Vi ses senere. Yes, det gør vi. Hej.